Der sker jo ikke vildt meget her på Minkkanalen i disse dage. Det er jo også sådan normalt, hvis man er en stor YouTuber. Nu er vi ikke en stor YouTuber. Jeg vil ikke kalde mig YouTuber, bare kalde mig for en ged, ikke? Altså, hvis man har en stor kanal, så har man en Minkkanal, hvor der er en video en gang imellem, og så har man de andre kanaler, hvor at videoerne kommer, ikke? Vi venter på, at holdet.dk går i gang. Det er det, vi venter på kanalen. Vi har ikke nogen planer om indkøbskontent, noget som helst. Fordi det er ikke altid, at det lige passer ind, der, så har man gik indkøb, men så er der 100 andre familieting, der foregår på samme tid, så kan man ikke rigtig lige få, så kan jeg ikke rigtig lige få ramt indkøbsvideoen for eksempel. Men jeg kan godt, så skal jeg have familie med i videoen, og det gør vi jo ikke, vel? Det gør vi. Der er nogen, der gør fint op, men det gør vi altså ikke her, vel? Altså, den her kanal, det er min hjernebødning, og det er så det. Det er så det. Det er min hjernebødning her på kanalerne, ikke? Og så hvad de andre laver. Hvis de andre har nogle hjernebødninger, så må de fyre det af, du ved, et andet sted, ikke? Hurtigt videre, ikke? Nå, baby, i dag, der er der jo faktisk noget på programmet. Det er der faktisk ikke. Hvis man ved det jo, så er der jo Danmark mod Slovenien i aften. Fuldstændig psykotisk vigtigt, det er klart, ikke? I Danmarks gruppe er der fire hold. Fire hold, der har 6 point. Danmark er en af dem, ikke? Så i nederlag i dag til Slovenien, så er faktisk kan komme ned på 4. pladsen, ikke? Det er første og anden pladsen, der kvaler. Så det er liv eller død i aften med Slovenien. Og i en uregård, jamen, så kan man ryge ned på 3. pladsen, hvis både Finland og Kazakhstan, de vinder. Så ja, babe, det er grimme tider, vi er ude i her. Det er det. Det er forfærdelige tider. Det må vi erkende, ikke? Der var nogle store tider for 2 år siden, da Danmark de ramte EM-semifinalen. Det var stort, men de tider er forbi, og nu er det blevet hverdag igen. Ikke? Så det er selvfølgelig ærgerligt, men her fucking er vi ikke. Vi venter på, at Tour de France går i gang, og det er altså om 12 dage. Altså, jeg siger det bare nu, altså, vi er ikke sådan helt op og køre over det. Det er vi selvfølgelig, men altså, prøv lige at overveje, hvad det er, der sker om 12 dage. Det er altså Tour de France. Hvor ved du, Tour de France er? Tour de France, det er 10-10, ved du. Du er helt væk. Det er så pissehammerende varmt. Nu er det heldigvis ikke været så varmt i dag, så det er virkelig, virkelig lækkert. Der var nogle syge dage med psykotisk varme. Nu er det stille og roligt i dag, men Tour de France, det er tentativet, man fucking er der. Man kan godt, når man siger Tour de France, det er jo de store ved det. Man kan godt sige, at altså, slukkes for tv'et, men du kan godt lige gå væk en halv time, lige gå væk en time, hvis det virkelig er. Så det kan du godt, ikke, for du laver nogle andre ting imens. Det kan man godt, og så kan man komme tilbage, og så har man ikke misset noget. Det kan man med Tour de France. Derfor er det så magisk, ikke? Det er så magisk med, at det kan hele tiden lige køre, for der er nogle gange, hvor der nu er altså en af de flade etape, så kan det være, at der ikke sker så meget. De er jo blevet bedre til at lave etaperne mere spændende, fordi i gamle dage, hvis man tog faktisk i gamle dage, 10 år siden, 15 år siden, så var det tit sådan, at de første måske 8-9 etaper, det var fuldstændig flat som en pandekage, og man tænkte, shit, man masser spurgt igen. Fuck mit liv, ikke? Og der skete aldrig noget som helst. Hvad det eneste, der kunne ske, det var selvfølgelig, hvis der var gigastyrt, ikke? Men de bliver meget bedre nu til at lave etaperne mere spændende. Skal vi lige kigge på nogle af etaperne lige hurtigt? Det kan vi da godt lige, hurtigt gøre, ikke? Der er en her på TV2.dk, ikke? Der kan man se etaperne, ikke? Altså, simpelthen første etape, det er jo, det er sgu da ikke dårligt, det her en lille kategori 3, og en ny kategori 3 her, og kategori 4, og kategori 2, og kategori 3 også. Det er lækkerhed, det her. Der kan være store jernbølger her første etape, så det er ikke bare flat som pandekage, de kommer til at køre som død og helvede jo, fordi at, hvad der sker, når man vinder første etape? Hvad der sker? Ja, det er en etapesejr, og den gule trøje, mine damer her. Arh, det er helt vanvittigt at være en gule trøje. Bare en dag er det, så er hvad hedder det, karrieren reddet. Det er benhamrende galt at være gule trøje. Nu er vi jo forkælet jo her på kanalen med, at Vingegaard har vandt sidste år, ikke? Men det skulle da, det skulle være en god etape, den her første etape. Lad os lige se anden etape. Hvad har vi så i anden etape? Vågner vi altså op til, shit mand, kategori 3 og 4, 3 og 2 igen. Det er faktisk nogenlunde det samme. Så er det så rigtig grim nedkørsel, du ved, ham der lige døde i Schweizgrund. Det er forfærdeligt, ikke? Som vi snakker om den anden dag. Men det er jo også en etape, hvor der er fuld gas. Det bliver ikke kedeligt. Det gør det ikke. Lad os se tredje etape, bare lige her. Okay, så bliver det lidt mere sprinteragtigt her, men stadig med en kategori 3 og 4 og 3 og 3, så der er mulighed for at ramme noget bjergepoint, så bliver det nok masse spurgt, for det er virkelig flad her, ikke? Men alligevel, det er jo det, vi kan leve med det, ikke? Så lad os se 4 etape, lad os se det. Okay, ja, det kan da også godt være, at der bliver et eller andet, men den ser rimelig flad ud, en kategori 4,
Ja, altså den er nok ikke så spændende her, men hvem ved om der er sidevind, det kan jo godt være, ikke? Og så lad os se femte etape, hvordan det er. Så er vi lige pludselig, hold da kæft, uden for kategori, Beppe. Fuldstændig vanvittigt, og så slutter man af på en kategori 1, og så med nedkørsel, som jo er rigtig ulækker, det kan vi jo ikke lide jo. Men altså, der er gang i den med det samme. Der er ikke noget kedeligt her. Det er der ikke, vel? Og så 6. etape. Det har aldrig været sådan her 6. etape, så er det altså... så er det, de tog man lidt på 6. etape. Ej, nej, nej, er det det? Hold da kæft, er spændende, er spændende, hvad fanden hvad siger det? Sorry, jeg er udtaget dårligt, jeg kan ikke fransk, men den er, det er også en klassiker, den her. Og så tog man lige, og så den her også. Hvad? Det er jo benegalt jo. Altså, på 6. etape, så er vi i gang, ikke? Og der er Vingegaard forhåbentlig verdens bedste. Nu vandt han lige Dauphiné, ikke? Men altså, det er benegalt, Tour de France lige nu. Det er det. Det er vanvittige etaper, ikke? Hvad er det så for en 7. etape, det her? Okay, så bliver den så flad igen. Okay. Ja, og så bliver den så flad igen. 8. etape, den er også flad, og så videre. Men, det er glimrende. Det er det. Og selv den er flad, så kan der godt komme hjerneblødninger alligevel, ikke? Så der er meget glæde sig til Aarhus Tour de France, det er der. Og nogle gange så er det sådan, at en flad etape, det kan udvikle sig til det mest sindssyge drama nogensinde. Alligevel, ikke? Hvis der er noget vind, eller der er noget styret, eller der sker et eller andet, der ved, ikke? Så kan det blive bindegang på de flade etaper også, ikke? Og så er det jo også vigtigt, at de flade etaper, der kan man jo have folk, der er i udbrud. Og er udbruden ikke så tit hjem, især ikke lige i starten, vel? Men så kan du gamble og tage en mand i udbrud, så går du så her på, at udbruddet går hjem, fordi det går op for turholdet, ikke? Så det giver en ny dimension, ikke? Og som altid, ikke? Det kan være, at vi bare laver en video hver dag med nedtælling. Det er det, vi laver lige nu, fordi at det er så, det kanalen her er dedikeret til hold.dk, ikke? Jeg har ikke rigtig de planer om andet, det kan jo ændre sig, men lige nu er der ikke noget andet, ikke? Så husk at join, hvis du ikke kan joine endnu. Vi siger det hver dag, hold.dk, ikke? Og så er den blå her, en laver dit hold. Man kan godt være med gratis. Sidste år tabte jeg til mange, der lavede holdet gratis. Så man kan godt være gratis, man kan også betale for at være med, ikke? Men lige meget, så kan man join gratis, og så tryk på miniliga heroppe, og så skriv navnet Draxil, og så kan man join. Vi er 160 med nu, 160, og der er stadig 12 dage tilbage. Det er forholdsvis lækkert, ikke? Det er forholdsvis varmt, at det, der er 160 med, ikke? Og du kan se, der er 7.100 med i alt, så det er... Det er ikke dårligt. Jeg sælger ikke nogen andre steder. Jeg sælger ikke på TikTok eller et eller andet. Vi siger herinde, ikke? Og så kan man jo hvis man er løst. Og allerede, altså, selv hvis der ikke kommer flere nu, så er det allerede rigeligt. Det er allerede rigeligt, ikke? Men man joiner bare, hvis man har lyst. Det er 12 dage tilbage, mine damer og herrer. Og så hold lige øje med om 3 dage. For om 3 dage, så starter Supermanager op. Ikke? Det er over en måned til det starter. Jeg tror først Superligaen. Ikke først, skal vi se her, Superliga 2023 start, hvad siger den her, ikke, hvad er datoen, okay, 21. Midtjylland mod videre om den 21. juli, okay, altså der er en måned til, fint nok, 21. Videre, de er rigtigt, de rykker op, det er rigtigt, bare ved første gang længe, ikke, så ja. Superman, det var rigtig glimrende, så det starter vi op der, ikke? Så hold øje med lige, join turholdet, vi glæder Tour de France, og det vigtigste ved Tour de France i år, det er ikke at vinde går og vinder, det er, at der ikke er nogen, der fucking dør på en nedkørsel, det magt jeg fandme ikke at se, mand, okay? Det er det vigtigste i år, ikke? Hellere at vinde går, han udgår, fordi han har ondt i foden, end at der er en eller anden, der dør på en nedkørsel, det kan vi slet ikke holde ud og se på, det magter vi fandme ikke, okay? Det gider simpelthen ikke. Det kan simpelthen ikke have. Det gider fandme ikke, okay? Det er fandme vigtigt, ikke? 12 dage tilbage. Join min ligaen, baby. Og så ses vi i morgen til en video, hvor at der er 11 dage tilbage.